krise, og i dag er ingen undtagelse. Det betyder, at vi starter med en sang, så er der 5 planlagte indslag, og så slutter vi med en sang, og derefter er der god tid til, at man kan samtale med hinanden. Vi kører det hele i én gænge. Den første sang, vi skal synge, er Jeg elsker den brogede verden. Den ligger i et hæfte, som er enten ved siden af eller inde i det hæfte, I har fået ud inde i festskriftet. Den er skrevet af fængselslærer Ron Kålund. Han skrev faktisk 10 vers, men vi får kun de 6, som vi synger normalt. Men et af de vers, vi bliver snydt for, lyder: Skyggen og lyset er godt fordelt, men menneskets syn er kort. Vi glemmer at tage lyset med, når skyggen synes for sort. Sådan var det ikke for Lone, og derfor er det en god sang at synge i dag. Vi er så heldige, at vi har kantoristen med sin harmonika, og han vil spille for, og vi begynder nu. Tak til Jakob Lorentzen for at hjælpe os med denne. Den første, der er heroppe til at give Lone et par ord med på vejen, er politisk leder for Radikale Venstre, Morten Østergaard. Jeg overvejer at investere i en robåd. Vejret er jo til det. Sådan skrev Lone til mig den 1. juni i år, kort efter hendes 80-års fødselsdag. Fuld af glæde over de mange lykønskninger, de fine skudsmål fra nær og fjern, og fuld af livsmod. Jeg foreså lidt kægt, at hun måske kunne starte med en kanalrundfart, og fik vanen tro tilbage af samme skuffe. Men ak, nu står vi så her. Tak til provsten ved Holmens Kirke, Eigil Bang Olesen, og Holmens kantori under ledelse af Jakob Lorentzen og ikke mindst Kira Skov for det rørende og værdigt sidste minde ved gudstjenesten. Og til Poul og Mette og familien for at lade os tage del i den sidste afsked. Vi mennesker, vi søger ofte efter meningen med livet og ikke mindst
med dets afslutning. Men det er nok, som forfatter Willy Sørensen sagde en gang i en radioprædiken, der er mest liv i livet, når døden også er her. Og i dag skal der være liv, for vi skal mindes en kvinde, som i den grad har levet et liv, der er værd at tale om og glædes over. Det gjorde hun selv til BT. I marts erklærede Lone sig i et interview med avisen enormt glad for sit liv. Og når man tænker på, hvad der har været af medgang og modgang, og den sidste tid, at så kunne sætte et punktum med at være glad for sit liv, så skal vi også kunne glædes. Der er faktisk sådan et lille videoklip i forbindelse med det her interview, som jeg har set nogle gange den seneste uge, hvor Lone selv sætter ord på. Det er så fint, så lonisk, og vist mere end 215.000 gange, så det er ikke kun mig, der ser det, kan jeg regne ud. Temperamentsfuld, utålmodig. Sådan siger hun om sig selv. Jo, Lone, det er måske ikke helt skævt i virkeligheden. Sådan kendte vi dig. Sådan slog vi os på dig ind imellem. Men hånden på hjertet, så ville vi ikke have skruet dig anderledes sammen, selvom vi havde fået chancen. For Lone satte både temperament og utålmodighed i en god sags tjeneste. Mere end halvdelen af sit liv kæmpede hun for de ting, hun troede på gennem sit virke i Radikale Venstre. Som græsrod, folketingsmedlem, første radikale kvinde med ministertitel sammen med Åsa Olesen, første radikale valg til Europaparlamentet, og så som græsrod igen. For selvom Lone prøvede meget, blev meget, opnåede meget, så var engagementet uforfalsket. Fra det første, hendes første landsmøde, som var før min fødsel, hvor Lone angiveligt kritiserede landsmødet Sønder og Sammen for at være antikveret og mandsdomineret. Det tror vi gerne. Altså både at det var, og at hun sagde det. Til de sidste år som aktiv i vores hovedbestyrelse, hvor Lone heller ikke forsømte at lade temperamentet lyne og utålmodigheden gøre sig gældende. Fordi Lone var radikalt grundfjeld. Men når vi skal mindes Lone, så går det ikke med interne partianekdoter. Fordi Lones virke var meget større end hendes parti. Lone bekæmpede uretfærdighed. Nogle politikere, de kan ikke se en uretfærdighed, hvis de falder over den. For Lone var det næsten omvendt. Hendes overudviklede retfærdighedssans gjorde, at hun kunne se en uretfærdighed, også før den opstod. Måske en dag, en gang eller to, at Lone så en, som kun hun kunne se, knap opstået. Og hvis man gjorde gældende, at den så måske ikke var, så fik man læst og påskrevet, for hendes retfærdighedssans, den lod sig ikke anfægte. Dalai Lama har vist nok sagt, at hvis man tror, man er for lille til at gøre en forskel, skal man bare prøve at lægge sig til at sove i et rum med en blodtørstig myg. Lones rolle i dansk politik, det var ikke myggens. Og hendes meritter er bestemt ikke nålestik. Men lugte blod, det kunne hun. Det der blod, som politik er gjort af, når forandringen kræver modige beslutninger og biden sig fast. Og når man skal beskrive et levned som Lones, så griber det ind i så utrolig mange liv, som også var med og gjorde deres. Men man kan alligevel illustrere hendes virke ved sådan kontrafaktisk at spørge, hvad var der sket, hvis Lone ikke havde været der og ikke havde taget kampen? Hvordan var kampen mod atomkraft i Danmark endt, hvis ikke Lone i Folketinget på forventet efterbevilling i en folketingsgruppe, som hvis nok var noget delt, havde sikret flertallet for et endeligt nej tak til atomkraft? Og ville vi i dag kunne tage for givet, at i det mindste 2 ugers barsel efter fødslen er øremærket til mænd, hvis ikke Lone i starten af 80'erne havde kæmpet for udvidet og delt barsel? Det nærer mig utroligt. Jeg kan faktisk høre Lones røst for mine ører, at vi under den seneste S-ledede regering ikke fik brugt flertallet til at genindføre den øremærkede barsel til fædre, som Nyrup og Hjelved-regeringen indførte. Og jeg tænker, Poul, måske er du den rette til at hviske til den nuværende statsminister, om vi den her gang kan gøre det, du ved, lidt bedre.
Og nu vi er ved Poul, så blev Lone jo veritabelt gift med Socialdemokratiet. Den helt private lykke mellem to mennesker. To hjerter, som mødtes, og som vi har hørt så meget om i kirken, men som grundet omstændighederne også blev folkeeje. Det påvirkede Lones liv mere end så meget andet. Men faktisk var det en anden partileder, som først fik papir på Lone. Det var nemlig Uffe Ellemann. Fordi der blev lavet et forståelsesbrev mellem Uffe og Lone om aktuelle problemer i udenrigs- og sikkerhedspolitikken. Det blev skrevet en juni dag i 1988 på udenrigsministerkontoret med Uffe ved hakkebrættet og Lone overfor, og embedsværket nervøst holdt udenfor. Igen kan vi spørge kontrafaktisk. Var fodnotepolitikken blevet afløst af ro og bredt samarbejde om noget så vitalt som sikkerhedspolitikken, hvis ikke Lone i det øjeblik havde haft modet til at lave den aftale med Uffe? Det førte til KVR-regeringen, hvor Lone som miljøminister knæsatte bæredygtighedstankegangen inspireret af Brundtland, som har båret miljøpolitikken siden, og først på det seneste for alvor er blevet udstrakt til klimaet. Forsigtighedsprincippet, helhedssynet, forureneren betaler, hvor havde vi været uden? Og hvad med lesbiskes ret til kunstig befrugtning? Mennesker med handicaps rettigheder under handicapkonventionen? Ja, listen kunne fortsætte længe. Og vi ved ikke, hvordan det var gået uden Lones indsats. Og vi ved, at mange andre i sagens natur også har bidraget. Men vi kan sige med største overbevisning, at det kan ikke være tilfældigt, at et menneske så konsekvent over de sidste mange årtier har befundet sig der, hvor man kan gøre en forskel, hvis man har sine meningers mod, sit temperament og sin utålmodighed. Og som så konsekvent har truffet de valg, som har bragt os afgørende fremskridt, hvor vi havde brug for det. For ligestilling og miljø, socialt og internationalt. For med det internationale, der var det jo sådan, at kærligheden til Poul også blev Lones bro til Europa. Og Lone og Marianne og Niels gjorde igen Radikale Venstre til det, man i vores allertidligste dage hånligt kaldte os, nemlig europæerne i dansk politik. Vi andre fik altid på vanlig robust måde at vide, at vi glemte Europa. I de interne debatter og i valgkampene. Også her var hun utålmodig. Men Lone efterlod store europæiske sko at fylde ud. Og jeg er så glad for, at det hun ønskede så brændende og kæmpede for, at det er noget hun har oplevet, nemlig at vi ved sidste valg endelig fik to sæt fødder til at gøre det. I den lille BT-video siger Lone, hun er ked af, hvis hun har såret nogen. Jeg kan jo ikke svare for alle. Men som en, der har haft fornøjelsen af at være villig tilskuer, når du og Niels Helveg spidede hinanden i et sommergruppemøde middagsskænderi, man kunne stille uret efter, hvor spydigheder afløste hinanden, så de gamle herrer på balkongen i Muppet Show måtte have ved pladsen, blot for til sidst at føre til højrystet latter og næste dag opleve, at alt var ved det gamle. Og når man også som jeg måske indimellem har fået et verbalt rap over nallerne eller to, så vil jeg sige, at det jeg husker, det er ikke vredestårer. Det er lattertårer. For dem var der en syndflod af. Du bar følelserne uden på tøjet, men vi var aldrig i tvivl om det bankende hjerte i brystet og latteren i dine øjne. Kære Poul, Mette, Lukas, Nicoline og resten af familien, for jer, der vil savnet være størst. Men I skal vide, at alle os, der var så heldige, at vores veje krydsede Lones, vi er taknemmelige for det, hun gav. Og vi vil glæde os over minderne igen og igen og igen. Jean-Paul Sartre har skrevet, at mennesket ikke kan finde mening med døden, og derfor bør lade være. Det har han nok ret i. Men han hævder også, at det er fordi døden sætter en stopper for et menneskes drømme og livsprojekter. Og heri tager han grueligt fejl. I hvert fald i fru Lones tilfælde. For kan vi ikke andet i dag, magtesløse over for livets afslutning, så kan vi love hinanden på vegne af alle Lones radikale meningsfæller, at dine kampe,
dine værdier, din retfærdighedssans, også nu, hvor du ikke er her til at minde os om dem, vil være vores. Og vi vil stræbe efter dit mod til at gøre en forskel, når det virkelig gælder for dem, der allermest trænger. Æret være Lones minde. Tak for det, Morten. Vi fortsætter, og nu er jeg glad for at kunne byde landets statsminister, Mette Frederiksen, her op. For få uger siden, da du, Poul, ankom til Bo som mit bryllup og måtte tage afsted igen, faktisk inden du var nået til kirken, så forstod vi alle, at tiden var nær. Vi vidste alle sammen, hvilken vej det ville gå. Alligevel er det svært at forstå, at Lone er død. For Lone var mere end noget andet indbegrebet af liv. Øjne, der kunne lyne. Øjne, der kunne elske. Hun havde en stærk vilje til livet, en dyb glæde, evne til ubarmhjertig kritik og altid hudløs ærlig. Hun vidste og beviste, at evner forpligter, at livet forpligter. Og det til trods for, at hun igennem årene er blevet ramt af urimeligt store sorger. Faktisk den største sorg af alle, og alligevel et hjerte med så megen glæde. Det kræver nemlig et stort hjerte, og det havde Lone. At vi er mange her i dag, vidner om alle de mennesker, hun berørte. Jeg er ikke i tvivl om, at vi ville have været mange flere, hvis ikke coronaen satte sine begrænsninger. Lone har sat et stort præg på vores samfund. Som folketingspolitiker, europaparlamentariker, miljøminister, statsministerfrue, men allervigtigst som sig selv. Det kræver sin kvinde at udfylde alle de roller. Det klarede hun. Hun var dybt professionel, pligtopfyldende, viljestærk, til tider frygtindgydende stærk. Og politisk er der vel især to ting, der har fyldt meget. Kvindekampen og miljøkampen. Indignationen var usvækket igennem alle årene. Og Lone påpegede ofte, ja faktisk hver gang man talte med hende, at vi slet ikke var i mål, så langt fra endda. Og hun havde ret. Vi er ikke i mål endnu, men Lone Dybkjær har været med til at bringe os meget tættere på. Hun løb aldrig med flokken. Hun gik selv forrest. Hun var grøn, før alle blev det. Og enhver kvinde, der går ind i et mandsdomineret område og gør det så godt, hun bryder et glasloft og baner dermed vejen for tusindvis af andre. Vores generation skylder Lone og hendes generation en stor tak. Der var et lys i Lone og om hende. Glimtet i øjnene, det smil og den glød. Og man var aldrig i tvivl om, hvad hun mente. Hun var kontant og sagde tingene, som de var. Lone er en af de store politikere i sin generation, herhjemme og i sit glødende forsvar for Europa. Men hun kunne jo også tage fusen på Danmark. Jeg tænker ikke kun på, da hun blev minister i Poul Schlüters borgerlige regering, selvom hun var en af de men i hvert fald gode, venstreorienterede radikale. Jeg tænker selvfølgelig også på den dag i starten af 90'erne, hvor I dukkede op til koncerten sammen, hånd i hånd. Resten er historie.
Og da Lone som bekendt ikke er fan af lange taler, hun vil nok have sagt det mere direkte, hun hader lange taler, måske især fra socialdemokrater, så vil jeg også hurtigt runde af. Men måske med de allervigtigste ord. For i dag er det jo ikke kun en politiker, vi siger farvel til, så langt fra. Vi siger farvel til en elsket mormor og mor. Jeg kender styrken af jeres familie og den sorg, der rammer jer nu. Poul, i dag kan jeg få lov til at sige præcis det samme, som jeg sagde til min egen far, da jeg mistede min mor til samme sygdom for få år tilbage. Der er ikke noget smukkere, og der er ikke noget stærkere end kærligheden. Og den allersmukkeste kærlighed, den har du vist. Omsorg og evnen til at muntre op. Du har været ved Lones side hver eneste dag, hver eneste nat, hver eneste time i det her alt for lange sygdomsforløb. Du har sat dig selv til side, og du har gjort det vigtigste, et menneske kan. Du har været der, da det galt. Det har været en inspiration og en stor glæde for os alle sammen at se, hvordan I to har fået det bedste frem i hinanden i de mere end 25 år, I heldigvis fik sammen. Min varmeste tanker til jer, der stod Lone nærmest. Æret være Lones minde. Mange tak. Så vil jeg gerne give ordet til Lones mand, Danmarks forhenværende statsminister, Poul Nyrup. Jeg har egentlig kun to bemærkninger, jeg gerne vil gøre. Det ene er tak til Det Radikale Venstre for denne mindesammenkomst, som jeg synes er... Jeg vil lige forhøre mig hos Lone, men indtil videre kan jeg sige, at det går, som hun havde forventet. Og i det ligger også en stor tak til dig, Morten, for din tale og for din måde at håndtere tab af den her karakter at få. Jeg er meget glad for, at du placerer Lone i den radikale historie på linje med de største og vigtigste personligheder. Jeg mener jo, det er helt rigtigt. Jeg hører til dem, der også har været så heldige at opleve underholdende aftener mellem Niels Helveg og Lone. Og jeg kan helt bekræfte, at det var meget morsomt. Jeg vil også sige til vores statsminister, min statsminister, tak for dine smukke ord med det. Det der med kærligheden er jo i virkeligheden drivkraften i det hele. Jeg fik ikke sagt til Eigil der, da han citerede Korinterne. Han var lige kort nok for det, synes jeg. Men den kan vi jo tage. Nå, det er du, Eigil. Okay. Jeg ville have gjort lidt mere ud af det, men man skal selvfølgelig holde sig til teksten. Det må jeg med give. Jeg ville så... Mit andet punkt vil være, at... Uffe Ellemann Jensen sjældent sagde så meget positivt om min person, da jeg var statsminister. Men han var jo også oppositionens leder. Men Uffe sagde alligevel én ting en dag, som gjorde et dybt indtryk på mig. Han blev spurgt noget i retning af, er der nogle særlige bemærkninger af positiv karakter, du kan sige om statsministeren? Han holdt en meget lang pause, så sagde han, Altså det eneste, jeg umiddelbart kan komme i tanke om, det er, at statsministeren har en usædvanlig stor forstand på kvinder. Og det har vi tidligere senere korresponderet om, og det har sagt tak for hans dømmekraft, som i enhver henseende er noget, jeg kan stå indenfor. Jeg havde egentlig tænkt mig at slutte her, fordi sagt er sagt i kirken,
som jeg godt vil sige tak til Poulsen for, og til dig, Jakob, som stod for musikken. Jeg synes, det var en begivenhed, som jeg også tror, Lone synes var okay. Og så vil jeg slutte med at sige, som en, der har beskæftiget sig en hel del med finansmarkedet gennem tiden, at i det lille skrift, som ligger foran jer, mindeskriftet, som er en opdatering af det, der blev lavet til Lones 80-års fødselsdag, og som Morten også har bidraget til af mange. Og jeg har selv prøvet at skrive, så godt jeg nu kunne, Lones politiske eftermæle, fordi Lone sagde til mig på et tidspunkt, kort før hun døde, jeg må nok se i øjnene, sagde hun, at jeg når alligevel ikke at komme på arkivet. Og jeg sagde sådan stille og roligt til mig selv, nå, men så må jeg jo gøre det. Og jeg var så glad for, at vi nåede at gøre det færdigt. Klokken var til beroligelse for Mogens Lykketofts. Han ved, som plejede det at være i gamle dage. Jeg afleverede manuskriptet kl. 5.30 om morgenen, og det kunne lige nå at komme i trykken, så det lå klar til Lones fødselsdag. Vi var lidt sent ude, men vi fik dog alligevel vores point hjem, også dengang, Mogens. Jeg vil så til sidst sige, at der står noget i den traktat, vi kender nu, som er vigtigt at opholde sig ved for et øjeblik, når det gælder Europa. Traktatafsnittet om værdierne er det eneste, der findes i verden, hvor man prøver at indramme kapitalismen i et værdisæt. Der findes faktisk ikke nogen, hverken international traktat eller nogen national, i virkeligheden meget bekendt, forfatning, som direkte fastslår, at det indre marked, det skal respektere en række værdier. En af dem er ligestillingen, en anden er sociale hensyn, en tredje er retfærdighedsbegrebet. Det er meget interessant. For det betyder jo også, at for gode, progressive folk, som socialdemokrater og radikale, tro mig, der ligger det jo lige for. Jeg ser sådan på det, at det næste træk, hvis alle de svagheder, vi har set kapitalismen nu, virkelig har afdækket for os, hvor herre bevares, ikke? Så har vi faktisk en mulighed for, på tværs af grænserne, at prøve at bruge nogle af de traktatbestemmelser, der er her, uden at blive alt for teknisk. Det hedder finansskat som en af dem, men det hedder også, at man pludselig begynder at stille nogle krav til de store virksomheder, der vil operere på det indre marked. Jeg stopper her med for at sige, at det er jo ikke sådan, som Lone altid har sagt, at vi er færdige med arbejdet. Vi er først lige begyndt. Tak skal I have alle sammen. Tak. Fantastisk. Se, Lone ville have, at der var tid efterfølgende til, at vi kunne tale med hinanden. Hun ville også sikre sig, at alle havde det godt. Så nu tager vi lige 3,5 minut pause inden næste taler, hvis der er nogen, der sidder og tænker, jeg skal simpelthen lige have noget dansk vand, eller jeg skal lige få at nå at fordøje de ord, der er kommet. Så om 3,5 minut introducerer den næste taler, og så kan man lige gå op og tage et glas.
Ja. Så skal vi bare have fokus herop igen. Men det går lige efter planen, så I gør det rigtigt. Jeg skal lige fortælle jer, at der i alle de fire rum, I sidder i rundt omkring, der er der en kondolencebog. Og I må meget gerne undlade at forlade stedet, uden at have skrevet i den. Altså, I må meget gerne skrive i dem. Den næste taler er forhenværende direktør i Kriminalforsorgen, William Rensmann. Ja, efter den introduktion, så tror jeg, at jeg bliver nødt til at sige, at jeg står ikke her, fordi Lone har været klient i min butik. Meget har hun prøvet, men ikke lige det. Lone var, som det er fremgået af taler og nekrologer, i høj grad et politisk menneske. Men for os tre i Lones tennisklub, Michael, Lars og mig, der var Lone først og fremmest bare et menneske. En ven. En usimmental ven. En, der, som præsten sagde, ikke ville have, vi bare skulle græde i dag. Vores lille tennisklub startede for, ja, der er faktisk ingen, der rigtig kan huske, hvornår, men for cirka en menneskealder siden. Og allerede der afslørede Lone en væsentlig side af sin natur. Hun ville vinde. Også selvom hun måske slet ikke var den bedste tennisspiller af os fire. Hendes makker var lidt samme type, så de vandt næsten altid. Og det var godt. For ved den efterfølgende fadøl på sportsbaren, der blev det langt hyggeligere, når de havde vundet. Så slap vi to på den anden side af nettet for jammerlige bortforklaringer og grundløse beskyldninger. Efterhånden, som flere af os fik forskellige gebrækkeligheder, så gled tennisen lidt i baggrunden, og gruppen ændrede karakter i mere social og selskabelig retning og blev nærmest til Lones fanklub. Højdepunktet for fanklubben var den årlige julefrokost hjemme hos Lone. Det var en nøje indstuderet og stramt koreograferet forestilling uden rum for improvisation. Lige fra når Lone tog imod i døren øverst oppe i Allégade, smilende og smukt stejlet. Og vi tre herrer ankom altid samlet, vandkæmmede og med slips for at leve op til den stilfulde værdinde, og vi overrakte Lone en buket, som hun hvert år blev lige overrasket over. To af os, altid de samme to, åbnede østers, næsten uden at komme til skade. Og en af os, altid den samme, forsøgte uden større held at undgå at gennemstege de dyre bøffer. Lone sætter fadet med de lækre flødekartofler, som Paul har lavet, inden han foretog et taktisk tilbagetog, ind i ovnen, altid lidt for sent, fordi den slags tager længere tid, end man regner med. Og så gik vi til bords, altid samme pladser. Så starter samtalen, og den består indledningsvis i, at Lone med ægte og dybfølt interesse spørger til vores liv og færden, siden vi sidst mødtes. Og her slipper man ikke med et afglidende svar, for Lone interesserede sig. Det var ikke bare høflig small talk. Alle børn og senere børnebørn blev der spurgt ind til, ligesom til vores ægtefællers ved og vel. Og i parentes bemærket vil jeg sige, at det var også betegnende for Lones engagement i andre mennesker, at hun for nogle år siden påtog sig et frivilligt arbejde som formand for foreningen Savn, som tager sig af børn af fanger. Og det gjorde hun med stort engagement, indtil sygdommen satte en stopper for det. Men tilbage til den her julefrokost. Efterhånden, som flaskerne blev tomme og stemningen mere og mere animeret, så blev den også mere samfundsorienteret. Og så skulle hun til at passe på, hvad det var, man sagde. For eksempel kom en af os en gang til at antyde, at Paul måske en enkelt lille bitte gang i sin lange og smukke karriere havde sagt noget, der måske kunne sættes et lille bitte spørgsmålstegn ved.
Det kunne der ikke. Så blev Lone som en rasende løvinde, der forsvarede sit afkom. Eller hvis en af os utilsigtet kom til at sige noget, der af en følsom sjæl kunne opfattes som en lille smule mandschauvinistisk, det kom man til at fortryde. Egentlig var det mærkeligt, at Lone, som den feminist hun jo var, gerne ville være sammen med så nogen som os tre. Dels var vi jo mænd, så nogen, som kommer nemmere til alting end alle andre mennesker. Og dels var vi embedsmænd på et vist niveau, så nogen, som tilsyneladende ser det som deres vigtigste opgave og største fornøjelse at sabotere fornuftige politikers velgennemtænkte indfald. En gang gik det så vidt, at Lone i raseri beskyldte os, og jeg tror også alle andre embedsmænd over en kamp, for at være en flok forbandede socialdemokrater. Heldigvis udlod hun resten af Egon Olsens svater om talentløse skiderikker og impotente grødbønder og hvad det ellers er. Hans Engel kalder i sin nekrolog Lone for en skrabmoster. Og det er rigtigt, at Lone som nævnt kunne være direkte og tydelig i sin kommunikation, selv med sine venner. Men hun var samtidig blufærdig og indfølende. Hun var selvsikker, men samtidig sårbar. Hun kunne virke barsk, men var samtidig en umådelig, trofast og omsorgsfuld ven, med en sjælden evne til at indleve sig i andre situationer og problemer. Altid intenst, nærværende og givende at være sammen med. Det er vi tre i tennisklubben og i tidens løb også vores ægtefæller i den grad nyt godt af. Også her i den sidste tid. Når man besøgte Lone, ville det jo være naturligt, at samtalen skulle dreje sig om hendes sygdom og vanskelige situation. Men sådan var det ikke. Lone insisterede på, at vi også talte om andre ting, om hvordan vi havde det, om hvilke bøger vi burde læse, og hvad vi synes om dette eller hint. Sjældent har vi kendt et menneske, der i den grad levede sin sidste tid uden ynk og selvmedlidenhed, men med stor værdighed. Og den mentale styrke gav sig også udslag på Lones 80-årsdag, hvor vi 40-50 gæster, som Paul sagde, sad coronaspredt ved små borde rundt omkring i haven i Tisvilde, og hvor Lone gennem flere timer modtog deputationer fra de andre borgere. En kraftpræstation i hendes svækkede tilstand. Lone har haft et liv, der er blevet levet. Hun har været igennem det værste og det bedste. Det værste, naturligvis, datteren Lottes langvarige sygdom og død. En sorg, som ingen forældre kommer over, ej heller Lone. Og det bedste var uden tvivl den store og åbenlyse kærlighed til Paul og til Mettes lille familie. Og den enestående, uselviske og altomfattende omsorg og støtte, som hun fandt hos dem, livet igennem, men i helt særlig grad i Lones lange sygdomsperiode. Det var en glæde midt i tristheden at være vidne til det, og noget, vi kunne lære af, det som også kom frem i kirken. Det var tydeligst her, at størst af alt er kærligheden. Hvis Lone havde betjent sig af citater, og det kan jeg nu ikke huske, jeg nogensinde har hørt hende gøre, så kunne hun måske have sagt med Terje Vigen: stort har jeg mistet, men stort jeg fik. Måske var det bedst, det gik, som det gik. Lone ville vinde, men tabte til sidst, som vi jo alle må. Og nu har vi tre i tennisklubben mistet Lone. Det gør vores liv fattigere, men erindringerne så meget desto stærkere, og dem vil vi hæve om og mindes i resten af vores dage. Tak. Fornemt. Tusind tak, Lilje. Jeg sætter lige den her lidt ned. Sådan der, af flere grunde. Vi skal til den sidste, den afsluttende tale, de afsluttende ord,
eller som amerikanerne ville på grund af hende, der skal sige noget, ville sige, the concluding words. Godt vente et øjeblik med at sætte den til, fordi vi skal lige have den sat præcis der med et øjeblik. Og det skal vi med tidligere ministerkollega, politisk kollega, tidligere politisk leder for Radikale Venstre, Marianne Jelved. Ja, tak. Morten ringede forleden dag til mig og spurgte, om jeg ikke ville sige de sidste afrundende ord til Lone. Og det sagde jeg selvfølgelig ja til. Så derfor følgende. Kæreste Lone, du blev 80 år. Jeg tror, du havde besluttet dig for det. Selvom din sygdom trak den anden vej, så ville du, at din vilje skulle slå igennem, tror jeg. For sådan var du. En viljestærk kvinde. En kvinde kendt for sin vedholdenhed og gennemslagskraft. Jeg stillede op for Radikal Venstre ved kommunalvalget i 1982 og kørte en dag med to bekendte, og den ene sagde, jeg forstår ikke, at du er med de radikale. Hvorpå den anden sagde, åh, de har jo Lone Dybkjær. Og det er jo rigtigt. Og du, Lone, var kendt for dine holdninger, som du stod absolut ufravigeligt på mål for. Du har været miljøminister hos Poul Schlüter, og du måtte gå ind i kampen. For eksempel troede du ikke på, at man kunne opføre Storebæltsbroen på en måde, der ikke ville skade miljøet i havet. Derfor stemte Radikale Venstre nej til Storebæltsbroen. Du kom ikke selv til at gennemføre den. Men de, der kom efter dig, de turde ikke andet end at gøre det så godt som muligt. Så nu siges det, at miljøet om Storebæltsbroen er bedre, end det var før. Og det tror jeg på. Så din gennemslagskraft, Lone, var fænomenal. Holdninger bar du med dig, og du var altid vedholdende på de holdninger. Men du havde også en politisk realisme, som jeg egentlig ikke synes, jeg har hørt så meget om i disse dage. Og jeg har en af dem, som jeg selv synes er en fantastisk oplevelse også for mig. Det var i januar 88, og jeg kom i Folketinget i september 87, så jeg var relativt ny folketingsmedlem. Og gennem 80'erne bar vi Schlüters regeringer. Vi, det var de radikale. Men vi ville ikke ændre Radikal Venstres politik. Heller ikke, når det drejede sig om NATO. Og det betød, at udenrigsministeren måtte indkassere vist mere end 20 såkaldte fodnoter imod regeringens ageren i NATO. Og så kommer det øjeblikket. På et gruppemøde i januar 1988 sagde Lone lige pludselig, det går ikke længere. Der må være sammenhæng mellem indrigspolitik og udenrigspolitik. Og jeg glemmer simpelthen aldrig den bemærkning. For selvfølgelig måtte der det. Og siden har jeg selv bestræbt mig på at leve op til det. Det førte til et valg, Lones bemærkning. Og vi fik en ny regering med KVR og 5 radikale ministre. For Lone havde jo ret, og vi fik sammenhæng mellem udenrigs- og indrigspolitikken. Ligestillingen lå lige for Lone. Kemiingeniør, der dengang var et typisk mandefag, alenemor med 2 små piger, medlem af Folketinget, og det var fra 70'erne. Kvinder på lige fod med mænd, eller mænd på lige fod med kvinder, der måtte også stilles krav til mændene om deres medvirken hele livet. Det prøvede Lone rigtig stærkt. Den private Lone var ikke forskellig fra den offentlige Lone. Du delte glæden ved Pauls og jeres forhold med os andre. Et levet liv med glæder, men også med store sorger over ulykkelige tab af 2 døtre, Signe og Lotte. Paul og du forstod at holde hinanden i hånden på jeres egen måde. Tak også hjertet til Paul for det. Men vi havde også glæder ved siden af det politiske sammen. Faktisk havde vi en lille firbande igennem rigtig mange år. Palle Simonsen og Kirsten, Kirsten Stalknægt og Anke Christoffersen, Paul og Lone, Jan og Marianne. Nu er vi kun 3 tilbage, Lone. Men ingen kan tage det levende liv fra os.
og det levede liv slet ikke. Og det har sat spor i hverdagen, ikke mindst af dig, Lone. De spor er til inspiration og gode eksempler på, at Lone har været her og fulgt sit hjerte og sine holdninger og sin vilje til inspiration for alle os andre. Hjertet tak til dig, Lone, for det du gjorde, det du delte med os, det har forandret vores verden og verden omkring os. Tak for ordet. Tusind tak for det, Marianne. Vi er færdige med de talte ord. Og vi skal synge om lidt. Inden vi synger, så skal jeg sige tak til alle, fordi I er kommet. I skal endelig blive siddende og snakke videre bagefter. I dag er ikke en dag, vi på nogen måde havde set frem til, men Lone ville have set frem til at have set jer alle. Vi skal synge Grundtvigs er lyset, for de lærte blot. Det er de frie skolers sungne værdigrundlag. Det er et fast indslag på det radikale landsmøde. Og frem for alt, så er det en sang om sagen. Det er en god note og en god tone at slutte på. Og hvis I så læser godt efter undervejs, så kan I se, at tredje vers er en opfordring om at få gennemført en tillidsreform. Og det er meget godt også i dag at slutte med en opfordring til det videre arbejde. Tusind tak til alle, fordi I kom. Maestro.